Hvert år er der mange, der omkommer på havet omkring Grønland. Mange ulykker kunne være undgået ved at have respekt for naturens kræfter. Er det nødvendigt at sejle ud, når fjorden og havet er pakket med store is? Hvad vil du gøre, hvis du sejler mod en isgods, får motorstop eller bliver skruet fast i isen? Hvis du er rigtig heldig, mister du måske kun båden og kan selv redde dig op på en drivende isflage. En redningsaktion i den ufremkommelige store is er ikke nem. Udvis respekt og omtanke, når du sejler. Tjek issituationen på DMI's website eller lyt til KNR's ismeldinger, før du sejler.